helt bevidst har jeg faktisk skrevet den her tale ned. Det plejer jeg at gøre, men det har jeg gjort, fordi jeg sidste år brød sammen. Jeg var den største tudmarie, og det her, det er ligesom min guide i aften, så hvis det sker, så er der styr på min tale. Den her bevægelse er essensen af, hvad Pride er og har været. Netop fordi begge bevægelser startede som en protest med et ønske om ligestilling, sikkerhed og frihed. Sidste år stod vi her for at sige fra over for det had, vi mødte. Ingen vil løse et problem, de ikke ved eksisterer, har vi sagt hele tiden. Derfor efterspurgte vi jer om én ting. Dele jeres traume med os. Og for det fortjener I et kæmpe tak. Nu hvor vi står her i dag for at fortælle politikere og resten af Danmark, at vores personlige eksempler står ikke alene. 1.000 vidnesbyrd om had i offentligheden, på arbejdsmarkedet, på uddannelserne har vi indsamlet. Beretningerne er et udtryk for manglende social, kulturelt og juridisk beskyttelse. Dina Hashim sagde det så fint selv. Det her handler om en tilgangsændring. Men før vi overhovedet kan italesætte en tilgang, er vi nødt til at kigge på, hvad lovgivningen accepterer og hvad retspraksis accepterer. Loven er nemlig har nemlig en præventiv effekt. Derfor er vores bog ikke kun fyldt med eksempler på had, men også lovforslag til at forebygge og modarbejde had. Over 30.000 underskrifter, der ønsker en mere gennemgribende beskyttelseslovgivning. Og med det siger vi på vegne af hele queer-miljøet. Kære politikere, fra i dag ved I, at problemerne eksisterer. Nu er det tid til handling. Hør!